Jeg var præstesøn. Min far var en ekstrem kolerisk mand. Og var også en meget begejstret mand. Han lærte mig at bande af helvede til. Og det kan jeg så godt vende jer til i aften. Sproget, det er altså ikke et pæle ende. Men som jeg siger, Gud tilgiver, og det kan I også. Altså i dag har jeg jo talt om noget, der ligger mig uendelig nært, ikke? Nemlig mig selv, ikke? Og mit traumatiske liv. Jamen, min mor, anarkisten, lærte mig jo en meget vigtig ting også. Hun lærte mig det smukke i døgnet. Det, at sandheden er så uendelig besværlig og triviel. Stik en plade, kære venner, og så glider tilværelsen simpelthen meget mere harmonisk omkring jer. Ikke? Er det ikke sandt? Jeg er en dreng, der vokser ud af kirker, ud af forsamlingshuse. Og det er jo, vi jo forbinder ligesom det der med at møde og hinanden og så synge sammen som et provinsfænomen. Og derfor der bliver jeg så lidt behageligt pikeret, da Mogens Dahl her kontaktede mig og spurgte, om jeg ville komme og være med til en gang fællessang her. Mogens, er du klar med de fede fingre? Tak, søder. Det er godt. Og ikke for slæbende i tempoet, men du skal jo for helvede igennem aftenen. Ja. Det er måske også meget fast. Hvad enten man hader den, har lyst til at urinere på sangbogen og smide den langt væk, så skal man kunne dem. Så har man forudsætningerne for enten at elske det, eller hade det. Det har været, for at se det lige ud, pragtfuldt. Altså, jeg kan godt lide Peter Aalbæk, det kunne jeg i forvejen, og jeg må da sige, at det, jeg har hørt indtil videre, det har virkelig været positivt. Han er jo en munter mand at høre på, siger tingene ved deres rette navn, om man så må sige. Så det har været godt, det har været alle tider faktisk. Nu, hvor du siger, der ikke lønmodtager til stede i aften, er det på mig? Så kan jeg fuldstændig fri. Det er jo topmålet af masochisme og altså fornedrelse, ikke? Altså arbejde for nogle andre mennesker. Er det ikke rigtigt? Jamen altså, jeg kan ikke forestille mig nogen skæbne værre end det. Så altså, det må I sgu aldrig nogensinde gøre. Så lokalet her er jo smukt, det er jo inspirerende, et dejligt Steinway & Son flygel, ikke? Og så tanken om, at jeg hørte, at det var så en pladesmed, der boede her før, ikke? Altså, det vækker min respekt, at folk laver noget så mærkværdigt som en privat koncertsal. Fuld honnør for det.